Jo, der blev jeg helt rundtosset der. Og action. Jeg råber ikke så højt klokken 11:30 om aftenen. God lørdag aften. Jeg er lige blevet færdig med at køre American Truck Simulator med min John Wood Transport. Det er den, jeg har uploadet 418 af. Så nu kommer der 11 mere, og jeg skulle lige lave det her, fordi jeg skulle forklare, at jeg har min ny profil, Trucker Rosen, til American Truck Simulator. Som jeg skal køre op og blive verdens rigeste virtuelle trucker, American Truck Simulator, med et par milliarder på lang sigt. Så jeg kan selvfølgelig ikke være så aktiv, men det tror jeg måske alle folk er ligeglade med. Der er ikke nogen, der ser de videoer alligevel. Jeg skål på det. Men i min verden giver det nogen mening, at jeg har lige brugt 3,5 timer på at køre mere på min profil der. Og forklare de 10 mennesker, som ser min video, at jeg skal til at køre mange hundrede timer på min Trucker Olsen profil, fordi jeg har tænkt mig at køre mig op til at blive verdens rigeste virtuel trucker i American Truck Simulator med et par milliarder. Det kan jeg godt, jeg skal bare køre 1000 timer, 500 timer. Yes, jeg har 1 milliard på min level 49. Der har jeg 800 millioner og 400 garager, og jeg har alle driver over 300. Det laver 3,5 milliarder om dagen. 3,5 millioner om dagen. Yes, har man alle de der og tjener 3,5 millioner om dagen, så skal man jo bare køre 100 dage i spillet, så man har lavet 0,3 milliarder. Yes, sådan noget lignende der. Men det tager altså lige 500 timer, før man kommer op på at lave de store mange millioner hver dag. Lige nu laver jeg ingenting, i og med der er jeg jo bare en fattig lastbilchauffør. Men jeg havde faktisk, yes, det kunne jeg også godt, jeg havde faktisk tænkt på en video, der havde popper popcorn lørdag, om det gider jeg bare så ikke alligevel nu. Jeg har en lille smule popcorn. Det skal vi selvfølgelig spise. Jeg har ikke købt nogen lakridser, jeg går ikke ned nu i Netto, der lige, jeg kunne godt nå at lukke nogle 24. Jeg har en lille smule chokolade med det. Jeg tror hellere, jeg tager mig et stykke brød. Så det kan jeg jo kalde videoen. Det er jo sådan en godnat video, fordi jeg har fundet mit gamle SD-kort. Det der Scandisk Extreme, mit gode på 128. Det lå simpelthen, der er tømt gryden for vand, lå det simpelthen nede i vasken her. Jeg tror simpelthen, jeg har tørt nogle krummer af, jeg har siddet og spiser her. Så tror jeg simpelthen, jeg har gjort det, tænk på. Jeg har gjort sådan her. Jeg har faret krummerne ned sådan her, og så har jeg faret den ned i hånden. Der har så bare ligget, det der lille SD-kort har så bare ligget. Det er også derfor, jeg plejer at lægge dem heroppe. Yes, der ligger 45 GB nu af det der American Truck, det skal jeg uploade. Jeg mangler del 55 og 56 af min Russian Open Spaces. Det er det, jeg kører på nu. Det vil jeg gøre i morgen søndag, når den er opladt, så kører jeg på det der russiske kort søndag og mandag. Fordi det er også mere, når man er kommet ind. Det er meget, som nu springer fra det. Kører 3 timer her, så kører jeg 3 timer i ørken i Amerika, så tilbage i Rusland i på sådan nogle snedækket veje. Så er der også noget med at leve sig ind i det, hvor man nu sådan er mentalt på det der map. Ja, yes, nu har jeg lige kørt American Truck, nu har jeg ligget og kørt rundt i ørken og støvet Nevada og alt muligt der. Så. Men det har jeg gjort 100 timer. Yes, men inden jeg går amok og kører på den der Trucker Olsen profil, og jeg har fået sådan noget modded map, der dækker hele Amerika, og jeg har hele Canada. Så skal jeg lige have undersøgt det der Russian Open Spaces map. Det er bare så gigantisk kæmpestort. Hvis vi ikke skulle gøre det, så ville det tage flere uger. Det giver simpelthen ikke lidt om mening. Det var ikke meningen, at jeg skulle til at
Men til gengæld, jeg tror, jeg er den eneste YouTuber, som laver en masse videoer med det der Russian Open Space. Så der er selvfølgelig nogen, der har lavet videoer om. Jeg tror ikke, der har siddet nogen YouTuber, der har lavet 100 timers video. Kører rundt og explore det der gigantiske russiske map. Jeg tror ikke, nogen har lavet. Der er masser af YouTuber, der selvfølgelig har lavet videoer på Eurotruck Simulator og American Truck. Det er der jo 1000 betalt, så... Der sidder også livestreamer på Twitch og YouTube, når de sidder og kører der. Det tror jeg nu ikke er det mest interessante at sidde og kigge på. Og også kigge på en, der sidder og kører flere timer i Eurotruck. Jeg tror ikke, det er det mest velegnet til at... Men det kunne også godt bare være sådan noget hygge, hvor man sidder og chatter med sine subscribers. Hvis man kører American Truck Simulator. Så drikker et par øl, og så bare sidder og chatter med en subscriber, så de sidder og spørger om alt muligt, så kan man bare køre, så kan man sidde og køre mens. Det kunne man da også godt. Så. Yes, men jeg kommer ikke til at livestreame fra mit private hjem, ikke som det er nu, hvor jeg bor her og sådan nogle ting. Så skal jeg bo anderledes, så skal jeg bo måske... Op på en eller anden tredje sals lejlighed, et eller andet sted, med, hvor der er lås på hoveddøren og videotelefon og sådan noget. Så nej, jeg kommer ikke til at livestream fra mit private hjem, fordi så vil det tiltrække mere chikane af folk, der kommer måske og ringer på og pizza og smider ting på vinduer og sådan noget, så de kan se, man er live. Det er der desværre nogen, der gør. Yes. Det er heller ikke, når jeg engang er sådan flytter, der kommer jeg måske heller ikke til at lave video fra min nye private hjem. Det tror jeg ikke, jeg gør, for nu ved jeg mere, at det er ikke så skide smart at gøre. Fordi det tiltrækker jo mennesker til ens hjem, når man optager flere hundrede og tusinde videoer på ens private hjem, så der er også nogen, der begynder at undersøge, jamen, hvor bor han, og begynder at lægge det ud i Facebook-gruppe, lukke Facebook-gruppe, sådan ting. Yes. Jeg så har sat mælk, der er selvfølgelig lyst til at drikke den. Men ved du hvad, det må vi tage op. Jeg ved ikke, om vi skal kalde den her video her. Ej, jeg tror, vi skal ikke bruge det her skærbræt. Nu må vi simpelthen bruge en... smør og to mader med hønsesalat, lørdag og midnat, det kunne vi kalde den. Nej, det er bare sådan lige inden jeg har uploadet jo sygt meget det sidste måned. Det er sådan mere, at der kommer noget dansk. Der er ikke rigtig nogen af mine subscribers, der ser de der Truck Simulator videoer. Der er der nok ikke nogen, der har gjort det, så tak for det til jer. Det har været, jeg har brugt 2.500 timer på det, så det er noget, jeg har brugt meget tid på. For at forstå, det har jeg altså ikke tænkt mig at gøre nu. Det er kun fordi, jeg optager på video, men altså, jeg har ikke tænkt mig at køre det der. Så jeg tænker, så hellere bare på Netflix. Eller spille et andet spil. Men jeg har sådan aldrig rigtig kørt rigtig meget American Truck Simulator. Det er jo det der Eurotruck, jeg har kørt. Det gider jeg så gengæld ikke at køre nu. Sådan rigtigt. Men kan I have kommet godt igennem lørdag nat, og I sov godt. Men jeg kommer så til at opleve nu 11 af de der American Truck fra min Wood Transport. Og i morgen optager jeg 2x11, 7 timer, det er 7 timers video fra Russian Open Spaces, og det gør jeg så også mandag og tirsdag måske, så det kommer altså masse video, det gør der.
Yes, vi klager meget, men jeg kan ikke gøre det på andre måder, og jeg kan bare uploade det. Man kan tage unsubscribe mig i den periode, hvor nu, hvor jeg sidder og uploader sygt meget, så kan man jo unsubscribe mig, hvis man ikke gider, og så kan man subscribe mig om et par uger igen. Eller så man kan tage klokken af, eller sådan noget. Nu vil jeg spise det her. Kan I sove godt? Godnat. Godt.